Vi er tilbage igen fra sidste episode, og jeg er lige ved at få lavet nogle fences. Dem har jeg nemlig fået lavet, men jeg skal lige ud og have noget mere træ. Og vi skal helst gerne bruge det der mørke træ der, så vi skal lige ud og få lavet. Vi tager ikke de der bumsetræer der, vi tager dem her. Lige at få lavet nogle her. Og vi også lige sat nogle flere fakler med det samme, så der er ikke noget, der spawner direkte op i ansigtet på os. Det magte vi nemlig heller ikke. Åh ja, jamen dejligt. Det er faktisk også en helt ny, hvad kan man kalde det? En frisk, gør vi lige sådan her. Det er faktisk en meget, meget frisk, episode. For at bare sige, at det går strygende. Det går dejligt. Det går lækkert. Det går fantastisk. Det går rigtig sindssygt. Det er rigtig lækkert, at det går så meget fremad. Jeg så faktisk min kanal. Den er styrtet. Altså som er virkelig. Altså ikke på en negativ måde, men den er virkelig stukket af. Altså det er virkelig sindssygt. Hvordan folk tager imod tingene, som jeg faktisk laver. Og jeg ved godt, der primært har indtil videre været Minecraft. Og jeg ved godt, at første episode ikke lige nu er kommet frem endnu. Og det ved jeg godt, jeg ikke har nævnt. Men den er ikke lavet endnu, videoen. Eller den er lavet, men den er ikke blevet uploadet endnu. Det er det, jeg prøver at sige. Og der snakker jeg om Skyrim-episoden. Skyrim-episoden er ikke kommet op endnu. Det er den nok højst sandsynligt, når I ser den her video her. Nogle par dage før, tror jeg. Men ja, ellers skide godt. Jeg håber i hvert fald bare, I nyder det, og nyder bare Minecraft, og bare nyder Skyrim, og bare har det pisse lækkert og pisse fedt. Og har en fortsat god sommer indtil videre. Nogle af dem har i hvert fald haft heldet med os. I hvert fald, der har været meget tidspunkter, hvor det bare har været lortevejr. Men ellers synes jeg faktisk, det har været okay. Ja, det der hul der, det tager mig af senere. Det magter jeg simpelthen ikke nu. Jeg bunker seriøst lortet ind i mit ansigt igen. Nå. Cool. Sticks. Det kommer jeg lige i tanke om. Skide godt. Og... Bum. Ja, det begynder at ligne noget. Det gør det sgu. På en rigtig, rigtig positiv og mest lækker og nederen måde samtidig. Det er mega fedt. Gør vi lige sådan her, så det ikke kommer noget spawningspis imellem det. Og vi skal i hvert fald lige have sat den... Det var ikke lige det, jeg skulle. Hvor blev jeg der? Og så er det meningen, der lige skal stå en der. Cool. Det skal der faktisk også hernede. Så er der mulighed for, at vi kan fiske her, hvad fanden vi nu har lyst til. Det er det, jeg bruger primært det her sted til, tænker jeg. Det er til fiskeri. Og så sætter vi lige... sætter lige en der, og vi sætter en der. Og så fortsætter vi. Skal vi se. Den der. Så skal der gå... Nej, her er det faktisk fint nok med, at der ikke går nogen mole. Der må godt gå en mole, det er det, jeg siger. Det må du godt. Og så skal der gå en, det var det der, jeg snakkede om med, at der må godt gå en couple, nej, der må godt gå en side mere her. Jeg skal se, hvor fanden er det nu, jeg har sat cobblestone der. Okay, så vi er faktisk ret meget. Faktisk er det på den forkerte side, kan jeg se. Det skal være der, lys, og sådan der. Kan se, den skal være en lille smule bredere, den her, før det giver nogen mening. Sådan der. Sådan der.
Det hvor den knækker, må det godt være en. Så hvis vi sætter en lige der, sådan der, så der ikke sker et eller andet fucking åndssvagt. Og så tænker jeg her, der, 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 og der, der. Fordi vi skal også kunne have en mulighed for at komme ud igen. Og hvad hedder den? Den har 1, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Det vil sige her. Det passer faktisk med, at her. Der, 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 og der, der. Ej, men hvor lækker kan det blive, altså. For satan. Det bliver lækkert, det her. Sådan der. Og det må den faktisk gerne her også. Og ud i siderne der, yes. Og ind i siden der også. Lækkert. Ja, det må du faktisk gerne lige have der også. Skide godt. Og så sætter vi lige... Åh, oh, ikke der. Nu skulle ikke lige den, der skulle sættes. Der. Og... Det var faktisk det. Der er faktisk ikke så meget andet i det. Jo, så skal vi lige have lavet en... Vi skal have lavet to både her, faktisk, så det gør vi lige hurtigt, fordi vi får lavet en... Ja, fuck det, jeg gider ikke gå ind efter en crafting table, så det smider vi i helvede til, når vi er færdige her. Så vi får lavet sådan en her. Får lavet en båd. Det var ikke en båd. Hvordan fanden er det, når man laver en båd? Hvordan fanden er det, når man laver en båd? Var det ikke det, jeg gjorde? Var det ikke det, jeg gjorde? Nå, var det sådan her, jeg satte den? Ja, okay, jeg er idiot. Nå. Men her er en båd. Sådan der. Jeg ved ikke, kan man sætte en båd til fast til kajen? Det ved jeg ikke. Og vi skal lige have lavet en... der. Så vi skal lige have lavet en chest. Fordi vi skal også have lavet en chest med en båd på. Fordi så har vi nemlig den, som som en ekstra, ikke? Ikke sandt? Ikke sandt for helvede? Godt se, den måske skulle have været en lille smule anderledes. Skal vi lige have parkeret den her båd her også? Gider den at tage sig sammen, tak? Sådan der. Og så skal der være en her i den her båd. Kan man ikke sætte en chest? Er det fordi, jeg skulle have lavet chesten med sammen med båden, eller hvad? Er det det, der er galt? Men der skulle da altid godt kunne... Kan man ikke lave en båd med en chest i, eller hvad? Okay, det må I lige give mig en forklaring på det her, boys. Fordi det fatter jeg nemlig ikke en skid af. Hallo? Giver du fat? Åh, de har både. Jeg bliver sindssyg. Bum. Tak. Lort.
Okay, skide godt. Jamen, det er jo fuldstændig ligegyldigt, så. Fordi fuck den der, så. Og pis fedt. Jeg har altså lige brugt en helvedes masse tid på det. Jeg ved ikke, hvad fanden jeg skal bruge den der til. Og jeg, den der ikke også. Den kan også få lov til at svømme sin egen sø. Vi skal til gengæld have lavet en fiskestang, faktisk. Kommer jeg lige tænke om. Fordi det er jo sådan set også det, der er mega brugbart. Det skal vi have forladet. Det skal vi fandme hygge os med. Jeg ved ikke, kan man enchante sin fiskestang? Ja, det kan man vel godt. Strings er vel noget, vi allerede har i forvejen. Bricks har vi heller ikke rigtig noget at bruge til længere. Bum bum. Cobblestone har vi slet ikke brug for lige nu. Mere sand. Clay. Jamen, vi har faktisk påbegyndt bådtingene. Den her er faktisk allerede lavet, så den er også godkendt. Rigtig dårlig, vil jeg sige. Den er fandme ikke dum, det vil jeg sige. Jeg ved ikke lige, hvorfor fanden jeg har lavet det der, om der skulle gå en fiskested mere ud. Altså, man kunne jo et eller andet sted godt i princippet gøre det i mellemtiden, men altså alligevel. 1, 2. Princippet også godt gøre. Og bruge resten af det her. Så går den også en lille smule ud. Og så kan man fiske derud også, hvis det er det, man har lyst til. Den kan, det vil jeg sige, det er fandme i orden, du. Skide godt. Skide godt. Så er det bare lige, hvad fanden vi gør med det her hus her snart. Lige det her med os. Den der power boot der. Ej, chesten er jo faktisk lige meget. Chesten behøver jeg jo faktisk sådan set ikke. Det er fuldstændig ligegyldigt. Mad skal vi bruge. Og så skal jeg lige ind og lave en fiskestang. Se hvad fanden jeg kan gøre med den. En charmen eller et eller andet, den dur. Det er rigtigt, jeg fandt jo jern. Det er jo fuldstændig ligegyldt med nu. Bum. Det der. Bum, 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 bum. Yes. Skibbidi bip, skibbidi bum, skibbidi yes, yep, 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 yep. Og ja, men skal vist ikke bruge mere, vel? Vi prøver lige at tage de her to med. Just in case. Bare lige for at se, om man kan sætte bådene sammen. Og så laver vi lige sticks ud af dem her. Og så skal den vist gå sådan der, skal den ikke der? Eller skal den gå en gang mere om? Ja, sådan der. Fishing road. Vi kunne også lige lave en... Er det ikke sådan, at man laver en fiskestang? Eller, det har jeg lige lavet. GG. Så har vi også en carrot on stick. Det er vist det, vi skal bruge for at lave, hvad hedder det, hvordan man får bedst mulig måde til at, hvad hedder det, at sætte, hvad hedder det, sin mulighed for, at man kan, hvad hedder det, få grisene med sig på en bedste mulig måde. Og der. Og der. De der boner skal vi heller ikke bruge noget af. Og de der bum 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 bum. Og vi skal jo så lige bruge en til for at lave en rigtig der. Der. Det er hvad vi skal bruge. Oh, sådan der. Og der. Sådan der. Yes. Lad os lige prøve at se hvad vi kan få fanget her. Men du kunne jo lige så godt bare stå ved vandkanten. Ja, men ved du hvad, nu gør vi det på den rigtige måde, og ved du hvad? Den var jo fandme ikke langt. Gør vi det på den rigtige måde, så gør vi sådan her. Hvad var det egentlig, jeg fik?
Rock cut. Okay. Det er sgu et eller andet sted meget hyggeligt. Flot den fisk lige over mit hoved. Jeg fik simpelthen læder ud af det. Det er da også et eller andet form for det, man kan. Altså, det er jo også ikke mega hyggeligt. Jeg synes, det er nemmere måde nu, at man kan se det. I 172, i hvert fald på daværende tidspunkt, jeg kan huske i hvert fald noget af det her spil, nogenlunde. Det var, at man kun kunne gå efter nogle små plask i vandet, og det var det. Men de har gjort det meget mere synligt, at man kan se, hvad fanden man får af... af, hvad hedder det... af direkte... hvad hedder det? Fisk på krogen. Så nu tager jeg lige en tår vand her. Og så lige en fisk her på krogen også. Hvad fanden var det? Little Pat, hvilket er rigtig lækkert. De fucking fede at have dem der. Faktisk rigtig lækkert at få sådan en. Det kan faktisk også være en ting, måske man skulle lave. Måske lave sådan en egen sø, måske sådan en dam eller et eller andet, den dur. Det kan være meget hyggeligt. Kommer lige en fisk der. Hallo, ja. Var det Nemo? Det var fandme en trollfisk, mand. En clownfisk. Clownfish. Ikke en clownfisk, men en clownfish. Kæft, mand. Fiskeri med bjarne, du. Det kan noget. Jeg ved, hvad en bjarne er, men altså, det kan et eller andet. Åh, hallo der. Popperfish. Fem ikke meget golden ammo tilbage i det her. Fisker vi lige en gang til her, og så må vi se, hvad vi kan gøre med det. Jeg ved, men jeg mener i hvert fald, at fisk giver ret godt. I hvert fald, hvad jeg mener, og hvad jeg kan huske. Men jeg kan fandme ikke, jeg kan ikke lige huske det på stående fod. Hallo der. Det var vist også en ny fisk. Salmon. Ah, ingen idé om alle de der forskellige... Hvordan man ser sin... ikke lige på den måde. Hold da op, der er nøjeren hernede. Min største frygt nogensinde, ikke også, guys? Og no kidding, mens vi lige sidder her og fisker og snakker om livet. Det er, at, at faktisk den største frygt nogensinde i mit liv, det er faktisk, faktisk hadet. Og det er det kun på grund af, hvad hedder det, et helt mørkt sted, hvor det er, du lige pludselig er ude foran. Altså, der er helt åbent. Det eneste, der er mulighed er, det er at kunne svømme i land. Men hvis der ikke er land, så er du fucked. Men hvis du kun tænker på, at det ser sådan her ud, med at der bare er helt mørkt, det er kun dig, og der er lyst, der må godt være lyst, men der er helt sort under dig, og du ved ikke, hvad fuck der er nede under dig. Det er fucking skræmmende. Det har altid været min største frygt, nogensinde. Ellers har jeg ikke rigtig nogen frygt. Jeg har været bange tidligere for nogle, fra edderkopper og sådan noget der, men lige siden jeg har fået slangen og sådan noget, det ved jeg godt, det har jeg ikke rigtig snakket om. Men jeg har jo slangen. Hjemme hos mig selv, og der skal nok komme en video omkring ham på et eller andet tidspunkt, hvis der er folk, der er hooked på det. Forstår I? Hooked, fordi han, ja. Yes, han er en fisk, var lige at sige. Det er han ikke, han er en slange. Men jeg har jo selv et krybdyr, eller direkte, jo, det er jo et direkte krybdyr, og han skal faktisk fodres i morgen, altså den 28.7. Så det er jo faktisk meget lækkert. Hvad fanden var det? Hvad fanden er der snegle? Der er med noget, jeg ikke ved i det her spil her. Det vil jeg bare lige sige. Ej, men lækkert. Guys, jeg tror faktisk, at vi tager af for den her video her. Og så vil jeg finde ud af, hvad fanden vi så skal lave i næste episode. Jeg ved ikke helt, hvad der skal komme af gode sager. Jeg er faktisk lidt... jeg er ikke direkte løbet... Nej, det var en Enderman, det var en Enderman, det var en Enderman, jeg troede det var... Guys, så vil lige så med, så vil lige så med! Så skal de jo...
Fuck, man, jeg er helt gået så ud på pikken, altså. Kæft, man, en nøg... Ah, nej, jeg luder! Så det så. Er du gæt, han gav mig nøje på? Og no way, hvor han slår mig ihjel igen. Altså, hvor meget lever ham der? Det var da utroligt. Guys. Jeg troede vildeligt, at det var sådan en lille endermand. Du ved, sådan en... Det lignede i mindre en. Så bare sådan et... Jeg ved ikke, om det var en kat, eller hvad fanden det var. Og så kiggede jeg jo bare direkte i ansigtet, fordi den bare der stod på et eller andet pis. Nå, det er der ikke noget at gøre ved. Tak fordi I så med for den her video her, guys. Nu er mit HP i hvert fald, og min XP rigtig. Fordi sidste gang, jeg enchantede, der stod der, jeg var level 30. Og den mængde, jeg var i, selvom det lød som om, jeg kom i level 30, var jeg ikke i. Så jeg kunne faktisk overhovedet ikke enchante min bue, eller hvad hedder det, min fishing rod alligevel. Så det er fuldstændig lort. Nå, guys, tak fordi I så med for den her video her. Vi ses meget snart i næste episode, og bye bye.